Velkommen til en dag i karantænen. Så blev iskaffen lavet, og nu er det tid til at lave en smoothie, inden der er møde kl. 10. Lad os komme i gang. Pum, så er vi klar, og I kender proceduren. Vi skal have 70 gram havregryn her. Hindbær. Og jeg ved ikke, hvad I tænker nu af. Det er frosne hindbær, men living on the edge. Lidt af en vild fætter. Fedtbær tyrker skud, han gør det heller. Han gider ikke det der med at koge hindbær op. We ain't got time for that. Mælk. 260. Så kører vi låget på. Oh shit. Over på blenderen. Bum, så er den færdig. Så skal den bare egentlig hældes op. Og den her, den kan jeg mærke, den kommer til at gå lige til kanten. Vi skal selvfølgelig have det hele med. Alt jeg vil gøre nu er at sætte mig ud. Og så vil jeg ellers nyde min morgenmad og min kaffe. Og så ellers her kl. 10, så har jeg et møde med min vejleder og ham jeg skal over min special med. Lad os få en nyt morgenmad. Lad os se Candy. Så blev morgenmaden indtaget, hedder det, og nu er der lige omkring en halv time til, at jeg skal have mit møde. I dag der skal jeg både møde, jeg skal ud og løbe med min søster og far, og så skal jeg ellers arbejde på mit speciale, så vi må hellere komme i gang. Så kom jeg hen til computeren og er klar til at arbejde. Og til de af jer, der undrer jer over, hvor jeg er, jamen så er jeg hjemme med mine forældre i de her coronatider. Det er sgu lidt sjovere end at sidde alene. Så lad os komme i gang med arbejde. Og inden vi går i gang, så husk altså lige at trykke subscribe dernede. Vi skal op og ramme 100, så jeg kan blive Danmarks største YouTuber inden længe. Det er målet. Gå ned og like. Gå ned og subscribe, hvis du kan lide det. Og hvis du ikke kan, jamen så get out of here. Så blev klokken 11:30, og nu er det frokosttid, og den står selvfølgelig på frysepizza. Boom! Så er der gourmetmad. Restaurante italiensk vidunder. Lad os spise. Så er der frokost. Den er for spist, og så skal jeg tilbage på arbejde. Nu specialet 1:30. Hvad tid skal vi løbe, Malle? Og vi skal snart løbe. Så blev det endelig løbetid, og lad os bare komme afsted. Der kommer jeg med alle ud at løbe, og vi er i lorteform. Så vi ved ikke, hvor lang tid vi løber, og vi holder nok nogle pauser. Det bliver noget intervaltræning. Vi vil nyde skoven, og om lidt så kommer vi til vandet ved at prøve at filme. Så er vi hjemvendt fra løbetur. Det blev 5,8 km, og vi løb sindssygt langsomt. Der kommer lige et billede op af det her, så kan I lige se, hvor dårligt det var. Men nu er vi i gang på anden dagen, og skal vi løbe igen om 2 dage. Så blev jeg færdig med at spise, og jeg har min koldskål her. Jeg har været bad og har lidt anderledes tøj på. Sådan det. Jeg tror egentlig, jeg vil afslutte videoen her, fordi jeg skal sådan set bare redigere den nu, så der kommer ikke til at ske meget mere.
Jeg vil bare sige tak, fordi du så med i dagens video, og så vil jeg egentlig bare sige husk at subscribe, fordi skal vi lige prøve at se, om vi kan ramme 100 subscribers, det tror jeg nok lige, vi skal. Og så er jeg begyndt at få nogle idéer til nogle andre videoer. Ellers så vil jeg bare sige, have en pisse fed dag. Boom!